Velkommen til Naturnør. Jeg har lige taget en grævling med. Grævlingen her var faktisk, før ulven kom til Danmark, Danmarks største landlevende rovdyr. Den kan veje op til 20 kilo. Og næsen ved det her, den lugter 800 gange bedre end vores. Så den har en rigtig god næse. Og jeg har faktisk... det her er nemlig udstoppet. Den er ikke levende. Men jeg har faktisk en kranie med. Skal I prøve at se her? Prøv at se. Det er altså noget af nogle bisser, den har sådan en grævling. Det er store tænder. Det er, man kan godt se, det er rovdyr med sådan nogle hjørnetænder. Men det er jo en af vores rigtig almindelige rovdyr, vi har i den danske natur. Men jeg ved ikke, hvor tit har I set en grævling i live? Vi ser dem jo tit langs med landevejen, men det er sjældent, vi ser dem faktisk levende. Selvom jeg har været i naturen hele mit liv, i de år, jeg nu har levet, så er det meget få gange, jeg faktisk har set en levende grævling. Grævlingen har jeg faktisk tænkt, at jeg vil lave en film om, når vi når til næste sommer, hvor jeg skal ud og se, om jeg kan finde nogle grævlinger med deres unger. Så denne her gang har jeg tænkt mig at lave en lille quiz, ligesom med rovdyrene. Så prøv lige at hænge på, så tager vi quizzen. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Som sagt, så tænkte jeg, at jeg vil lave en lille quiz om nogle af de dyr, vi har i Danmark. Sidste gang lavede jeg jo med rovdyr, og det tog jeg rigtig godt imod. Og jeg fandt også en vinder, som skal møde i aften på den her uletur, jeg har i aften. Der er fuld hold, så det er fedt, at folk er ude og ser nogle uler. Så jeg tænkte, at jeg vil lige lave en quiz mere, og den, der først gætter rigtigt på de her fem dyr, jeg har med her, de er meget velkommen på min næste uletur, som er den 29. juni. Så gør jeg umage og se, om jeg kan svare rigtigt. Den er lidt svær den her gang. Se, nu sagde jeg godt, at det var de danske dyr. De ting, jeg viser jer, det er faktisk ikke hele dyret. Det er kun dele af dyret. Så det er svært. Og de ting, jeg viser, det er altså ikke nødvendigvis fra dyr fra Danmark, men det er dyr fra selve Norden her. Altså Norge, Sverige, Danmark. Og den første ting, I skal gætte, hvor det kommer fra, den har jeg her. Det er altså nummer 1. Hvilket dyr stammer denne her lille del af kroppen fra? Det var nummer 1. Nummer 2. Det er denne her fætter. Hvilke dyr stammer den fra? Det er altså nummer 2. Og nummer 3. Den har vi her. Hvilke dyr stammer denne her fra? Læg mærke til den her. Og nummer 4. Det er denne her fod. Hvilke dyr stammer den fra? Og nummer 5. Det er denne her. Hvilken stor krabat har sådan en? Skriv jeres gæt i kommentarfeltet, så trækker jeg en vinder på næste video, jeg laver. Så vil vi se, hvem der skal med ud og kigge på uler næste gang. Tak fordi I kigger med. Vi ses. Hej.